Hej, velkommen til C30 Sports Hygiene Tabs. Mit navn er Claus. Jeg vil gerne have lov til at præsentere for Sports Hygiene Tabs, som er et desinfektionsmiddel i tabletform, som kan bruges til at fjerne bakterier og lugt i dit sportsudstyr. Jeg vil gerne demonstrere for jer, hvordan man fjerner det i en våddragt. Det kan være en våddragt, som man bruger til svømning. Det kan være en våddragt, man bruger til surfing. Det, der sådan set er problemet med våddragter, det er, at bakterierne de sætter sig på indersiden af tøjet, og bakterierne kommer fra din hud. Og det er typisk det, der skaber den dårlige lugt i tøjet. Det er en god idé at vende vrangen ud af våddragten, inden man går i gang, således at man passer på sit udstyr. Sådan. Det man gør, man tager simpelthen bare en tablet. En tablet per cirka 5 liter vand. Og i det her tilfælde har jeg 10 liter vand i den her spand til min egen våddragt. Smider den derned. Lader tabletterne opløse sig, og så lægger man simpelthen bare dragten blød. Så den er dækket med vand. Lad den ligge 30 minutter. Når du tager den op, så skyller du dragten, og din dragt er fuldstændig frisk som ny. God fornøjelse.